Hej, nu sidder mig og Charlotte og skal ud til sommerhuset. Vi sidder lige i bilen og på vej derhen. Og hej Charlotte. Hej. Så ja, hvor lang tid tror du, det tager at komme ud? Jamen, alt afhængig af trafikken, men 2 timer, tror jeg, så skulle vi være. Okay, så vi skal altså til at komme afsted nu. Ja. Så, men vi ses deroppe. Hej hej. Hej mand. Hvad laver du? Jeg kan ikke finde min mobil. Altså, jeg ved ikke, hvor fanden den er henne. Måske ligger nu i bilen. Nå ja, jeg går lige ud og tjekker. Kan I ikke kigge lige efter min lipgloss? Ja, det skal jeg nok. Tak. Rikke, er du bag mig? Pas på! Hvad snakker du om? Der er jo ikke nogen. Jamen, jeg så det selv. Der var nogen lige før. Jamen, nu er der ikke nogen, så lad os bare gå ind igen, ikke? Jeg er rimelig glad for mit tog alligevel. Det er hyggeligt nok, altså, at vi kommer væk, og det er så meget fedt. Ja, men helt sikkert. Jeg er også glad Hvad for sidder du og det. filmer mig? Lad være med det, Charlotte. Jeg er ikke lige klar på det der, altså. Seriøst, det der før, ikke? Det var altså virkelig nøjeren. Jeg er sikker på, at der var noget. Nej, der var jo ikke noget. Så du selv? Og så du noget, da du kom ud til mig? Nej, men der var noget. Der var jo ikke noget. Det er bare fordi, vi... Hvad er det? Der var noget bag dig. Jeg tror, det er den samme noget. skikkelse som før. Der er ikke noget. Jeg kan intet se, Charlotte. Det er fordi, vi er ude et nyt sted, hvor der ikke er noget mennesker overhovedet. Ej, men Der er stadigvæk. ikke noget. Nu ringer på, altså. Så er det mærkeligt. Seriøst, der er noget galt med det her hus her. Jeg kan ikke lide at være Der her. er nogle lyde og ting i huset, man ikke er vant til at se, altså. Sådan er det bare. Hvem er det? Kan du se det? Nej, jeg kan sgu ikke se nogen. Jeg ved ikke, hvad Okay, det var. okay, det var sgu da lidt mærkeligt, var det ikke? Jo, det var lidt mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad det var. Det kan være, det bare er nogle børn, der laver sjov. Altså, hvad gjorde vi ikke, da vi var små? For helvede. Ej, men synes jeg begynder sgu at blive lidt bange. Hallo? Hvem er det? Fisk nu af, ikke? Det er bare nogle møgunger. Altså, intet andet. Åh, det er bare så fedt nummer, det der. super fedt. Kom nu og spille. Skål! Skål. Hvor er den stærk, mand. Åh, hvor er du sindssyg. Ej, for helvede. Ej, Jeg vi skulle ikke have prøvet det der. Charlotte, kom bare. Jeg tror, du er for stiv nu. Jeg tror snart, vi skal bevæge os. Ej, for helvede. Ej, for helvede. Ej. Ej, jeg skal tisse. Jeg skal tisse. Ej, for helvede. Rikke? Hey, mand. Hvad er det nu? Har du lige rørt ved lyset? Nej, jeg har sgu da ikke. Jeg var ude at tisse. Ja, men lyset tændt og slukker af sig selv. Ej, nu stopper du stivlis. Altså, du har drukket for meget. Det skal tydeligvis ikke have mere. Det kan godt være, at jeg har drukket for meget, men jeg så altså, hvad jeg så. Der var ikke noget, Charlotte. Er du sikker? Ja, du er bare stiv, ikke andet. Nej, men det kan godt have noget med at gøre, at i starten, hvor du var ude i bilen, at jeg så... Nej, det er ikke noget med noget som helst. Du er stiv, ikke andet. Nu skal vi i byen, altså. Jeg gider ikke det her. Jeg ved ikke, altså. Jeg ved ikke nu, om jeg gider. Ej, nu skal du altså til at slappe lidt af. Helt ærligt. Nej, måske er det bare dig, der skal til at stoppe lidt Ved af. du hvad? Det gider jeg ikke at høre på. Nu går jeg en lille tur.